Fra 1. januar der kommer Smart City Cluster Danmark til at bo i nogle nye rammer, og derfor er det rigtig vigtigt for alle jer, som er med i Smart City Cluster Danmark, at høre den her besked. Jeg synes jo, vi har haft god held her de sidste 2 år med at skabe et bredt samlende samarbejde i Danmark omkring Smart City, hvor vi har masser af virksomheder med, vidensinstitutioner, men også byerne, kommunerne med, og en række andre aktører, som også arbejder med Smart City. Nu er der kommet en ny erhvervsfremme reform, som gør, at vi skal have færre og større og stærkere initiativer inden for dansk erhvervsfremme. Og derfor har vi valgt, at Smart City Cluster Danmark er med inden og etablerer en helt ny klynge for byggeri og anlæg. Nu er Smart City jo ikke kun byggeri og anlæg. Det går på tværs af en række sektorer, og det skal det også blive ved med at gøre. Og derfor har vi aftalt, at byggeri og anlæg bliver den nye ramme, men at vi inden for den ramme kan fortsætte det brede, samlende Smart City-arbejde i Danmark. Og det vil altså sige, at fra 31. december, der lukker Smart City Cluster Danmark, som I kender det i dag, og den nye klynge for byggeri og anlæg, den åbner 1. januar. Men allerede nu kan I faktisk gå ind og melde jer ind i et nye klynge. Det er jo sådan, det har været gratis at være med i Smart City Cluster Danmark. Det bliver også gratis over i den nye byggeriklynge i det første halve år, så I har mulighed for at komme med der og se, om I synes, at det giver god værdi. Så derfor vil jeg opfordre alle medlemmer af Smart City Cluster Danmark til at gå ind i dag på klyngen for byggeri og anlæg.dk og melde jer ind der. Det er gratis. Vi har nogle få aktiviteter tilbage i Smart City Cluster i år, men ellers så ses vi over i den nye klynge for byggeri og anlæg til januar.